Min far han var en rævepels, min mor var vild og skæv. Jeg lægger mig på lur, bag busk og træ og mur. For jeg er vaks og nap for straks hver mus, som går en tur. Jeg skræmmer musen til, det bliver frelse. For jeg er fraks som alle rævepelse. Det er ikke sikkert, du vil synes særlig godt om sangen. Så? Ikke det? Fordi sangen er så sørgelig, især for ræven. En vise vil jeg kvæde om ræven i vores skov, som gerne ville æde hvert dyr, hvis han fik lov. Hatsju! Hvad i alverden har du gjort ved dem? Jeg har gjort nok, som mester lærte mig. Nej, det kan du ikke have gjort. Jo, mester nok, hvis vi står i sangen. Så prøv at tage en bid. Alle de kager der. Ja, 31 peberkager. Det bliver 3 kroner og 10 øre. Røvl! Jeg betaler ikke en krone. Har du ingen penge, kan du ingen kager få. De koster 10 øre stykket. Hit med kagerne! Kom så med dem, ellers så æder jeg dig i stedet for! Nej. Sikke en overraskelse, at jeg skal komme til fint selskab i dag. Vil du ikke have et stykke til? Men nu vil jeg egentlig gerne høre, hvad du har tænkt at gøre med ræven. Jeg har skrevet en lov om, hvordan alle dyrene i skoven skal opføre sig. Sine gamle dage, tænk ikke.